Hej alle sammen, og velkommen til denne video. I dag der spiller vi Geometri Dash den fulde version. Det er faktisk et spil, vi ikke har spillet i lang tid på den her kanal. Der var lige nogle problemer. Desværre har jeg ikke en account lige nu, men det vil jeg vildt gerne have. Jeg er gerne med at få fikset det, men som I siger, jeg har klaret mange af de første baner. Yeah. Jeg klarer den her med. Jeg kan sige manus med alle tre mønter. Back of track, poltergeist, dry out, base after base, can let go, jumper. Time machine har jeg klaret med nogle mønter. Ekstra har jeg klaret med mønt. Theory for everything har jeg klaret med alle mønter. Og så har jeg også klaret fingerdash med alle tre mønter. Så. De eneste fem baner, jeg mangler, det er club step, electrodynamics, hexagon forced, theory for everything 2 og deadlocks. Og jeg vil ikke rigtig lige øve dem, for jeg ved, at der kommer til at gå millioner, før jeg kommer til at klare dem. Så det venter vi med. Men lad os åbne den her boks og se, hvad vi får. Ja, det er fint nu. Mm-hmm. Og så vil jeg lige... Først vil jeg gå ind og se, at det... Ja, mine baner... Den her bane, det er den ene, jeg arbejder på lige nu. Den her, jeg har tænkt mig, at den skal være virkelig lang. Den skal være, den er... Indtil videre er den 2 minutter og 45 sekunder. Altså, jeg har ikke lavet noget på det hele, men det er så langt, den skal være, fordi så lang er sangen også. Hvis jeg lige kan komme forbi det første. Hvilket jeg ikke kan. Sådan. Ja, 4% det er det, jeg nåede. Normalt så er det meget længere. Det er noget der, det er normalt meget længere. Men det er jo fordi, jeg selvfølgelig har gjort den mega lang. Boom. Den gider jeg ikke prøve mere, fordi den er virkelig svær. Men jeg har min rekord indtil videre, det er, jeg tror det er 38%, og jeg har lavet 51% ud af sangen, og jeg har min rekord, det er 38, så det er fint nok. Jeg vil tænke på, at vi skulle lave, hvis vi går ind på nogle recent levels, fordi sådan nogle her, dem elsker jeg. Outbreaker Cube. Hvad er det for nu i? Mhm. Seriøst. Det er sådan noget, du troller med mig nu om dagen. Jeg siger ikke et ord. Amen. Så må det heller ikke være mere. Sådan. 14%. I giver den 5 forsøg mere. Amen. Ej. Sidste forsøg, så springer vi videre til den næste bane. En 20% det er hvad man ikke kan nå. Og så mangler jeg heller ikke mere. Waves of Heaven. By... Ja. Oh. Okay, den tager vi lige igen. Jeg kan ikke rigtig se, hvad der foregår. Ah, okay, kom nu. Hvorfor gjorde jeg overhovedet det? Nej. Den unnamed one by Mohammed 999.
Den næste bane hedder The Next Level. Laver der en person, jeg ikke lige kan huske, hvad hed. Og den så sådan... Ja. Gameplayet er egentlig fint. Men detaljerne og sådan noget. Og layoutet. Ikke lige det bedste. Easy. Det var overhovedet ikke, fordi det tog mig 6 forsøg at klare den. Med... Ja. Yeah. Epic Chosu Tart. Ja. Yeah. Not bad. Tak. Shadow Puppet CC2. Rules. Det er en meget fed bane. Fuck you, laugh my ass out. Okay. Er det bare sådan noget her? Undskyld, hvis jeg taler lidt højt, det er fordi, at nogle gange så duer min lyd ikke særlig meget, så bliver jeg nødt til at snakke lidt højere. Og name one igen. En ny bane. Og nu liker dem, hvis jeg, nu begynder jeg at like dem, hvis jeg synes, de fortæller et like. Ja. Nå, den gider jeg ikke med. Reverse 3. Cube. Hvad? Fuck, det er fedt. Det er ligesom i Geometri Dash Sub-Zero. Okay, jeg bliver nødt til at klare den nu. Hvad? Nå, jeg giver op. Mr. Hex. Han er sikkert brugt Hex for at klare den her bane. Eller hvad? Trykker man ikke det der? Ja, yep, det kan man godt. Så det er ikke no hex. Er der nogen kommentarer på den her? Jeg liker den bare lige fordi. Ship challenge. Jeg er god til ship. Jeg mener, det er sådan en fucking svær en. Vi lader lige være med til den her for at se, hvor svær den er. Jeg tror bare lige, vi tager den her. Eller... Oh, 91%. Laser cool version 1. Nope. The rain. Eller bare rain.
Okay. Den er komplet. Ah, nu forstår jeg. Eller hvad? Ohoho. You do this. Yes, I do. Because that's what I do best. Sonic Wave. Jeg bare bagger og trække banen. Nej, det er det. Det gider jeg ikke. Der er en squeeze auto, Steve og Madden sang. Åh, jeg ser på det der. Man kan nemlig se, at det er sådan noget, der popper op. Så vi ved, når man skal hoppe. Så. Åh, fuck, jeg ser på det. Sidste bane. Nå, tak fordi I så med på den her video. Håber I vil like og subscribe, og så håber jeg, at jeg ser jer i næste Geometri video. Måske lægger jeg en op igen i dag. Det ved jeg ikke. Måske. Så vi ses.